Velkommen til Shooting Stars, som jo er en quiz, hvor alle herinde bare sådan skal quizze alt, hvad de kan. Og når de så ikke har quizze mere, så kan de jo bag ved at quizze videre, eller hvor et bedre sted at quizze, faktisk. Ja. Yeah. Og på holdene har vi følgende deltagere. The heat is on. The heat is on. The heat is on. Sluk. The heat is on. Sluk for det der. Det synger bare. Sluk nu for det. Sluk. Sluk der. Det er fedt sku. Jamen. Det. Så brug den her. Ah! Kasper, er du okay? Jamen, stakkel. Lidt strøm har der aldrig skadet nogen. Åh, Gud! Kasper! Kom tilbage! Kom tilbage, gamle jas! Vi skal nok skaffe ham tilbage. Kom så tilbage, din åndssvage dreng! Så kom dog tilbage! Så! Nu! Er du okay? Jeg er meget bedre nu. Hold op. Tak, Frank. Har jeg givet dig en lille skræmme her? Det er lige meget. Du har reddet mit liv. Du har reddet mit liv. For helvede, Frank. Selv tak. Åh! Oh. Ah!